Hvad taler du Nu om? er den. Gjorde den også lige før? Nej, den gjorde ikke. Jo, den gjorde. Jeg så fat på knappen. Må godt lukke den sammen. Ikke særlig godt. Jeg tror godt, jeg kan fikse det. Ja, ja. Den gjorde den faktisk. Nej, men skal vi lige sætte det ind? Okay. Jeg tror også godt, at sensoren kan til 20. Du tager den her bane, så tager jeg det... Vi vil tage